Vi er der som Mathilde, og vi har noget på hjerte. Det er som det plejer, vi er ikke generte. Tak fordi du er her, følger vores verden. Velkommen til Anders og Mathildes verden. Ja, tusind tak fordi du er her. Velkommen ind for til endnu en episode her i Anders og Mathildes verden. En episode, hvor, hold kæft, hvor skal vi igennem mange ting. Ja, og næsten så mange, så vi på en eller anden måde bliver nødt til at dele det op, ikke? For der er virkelig sket meget siden sidst, vi har set hinanden, fordi vi har holdt efterårsferie. Ja, og derfor så har vi faktisk brainstormet en lille bit smule, og derfor så er vi kommet frem til, at du fremover også kan se vores podcast som sådan en eller anden form for opgave, man skriver i dit tilfælde på universitetet, og i mit tilfælde ikke noget andet. Noget andet. Og det er jo sådan nogle gange, når man skriver en opgave, at der er så mange ting, man skal have med, at man er nødt til at lave det, man kalder for bilag. Så hvis du måske allerede har opdaget det nu, så er der faktisk udgivet to episoder i dag. Det her, det er den officielle episode, har jeg lyst til at sige. Og den anden, det er hovedopgaven. Det er hovedopgaven. Og det andet, du kan lytte til, hvis du har lyst til det, efter du lytter til den her, det er det, vi kalder for bilaget. Det er simpelthen, fordi jeg har købt et hus og er gået i gang med at renovere det. Og jeg tror, uden overhovedet at vide det, men så er jeg ret overbevist om, at det kommer Anders og jeg til at kunne snakke relativt længe om. Ja, så hvis man ikke interesserer sig for husrenovering, jamen så kan du springe bilaget over. Ja. Men interesserer du dig for eksempel for husrenovering, jamen så kan du også nappe bilaget, hvis du har lyst til det. Og skulle man i sin vildeste fantasi tænke, at Anders han måske skal på turné igen en dag med et helt nyt show, det er bare altså en hypotetisk tanke, jeg har. Helt hypotetisk. Det er fuldstændig et tænkt eksempel. Jamen, så kan det jo være, at der kommer et bilag til det afsnit, som vi har lavet den dag, som så hedder Anders' show. Det kan også være, at der en dag er så meget post, at vi er nødt til at lave et bilags postafsnit. Og det er simpelthen for at, det er et nyt greb. Det er et nyt greb. Ja, vi prøver det af og ser, om det er noget, nogen gider lytte til de bilag der. Og hvis der ikke er det, jamen så kan det da også være, at det bliver ligesom, når jeg skriver opgaver, så er der ikke nogen bilag igen. Hold kæft, jeg tror i mit speciale, tror jeg havde noget med 51 bilag eller sådan noget. Det er næsten for meget. Det er for meget, det er klart for meget. Så vil jeg gerne lige sige undskyld, eller jeg vil i hvert fald gerne beklage. Dels så vil jeg gerne beklage til dig, som i de fleste afsnit har irriteret dig gevaldigt over, at jeg har været helt inde i dit øre. Men det er, fordi jeg har lært på min uddannelse, at korrekt mikrofonteknik, det er, at man skal helt ind til mikrofonen med munden. Og nu har jeg fået en reprimande fra en sød pige, som skriver, vil du ikke godt gå lidt væk? Ja, fint. Vil du ikke trække dig lidt ud? Nej. Vil du ikke trække dig lidt væk fra mikrofonen, fordi dine p'er og sådan, ja, palatalier, din bogstaver med noget p, de bliver simpelthen for voldsomme i mit øre. Så nu har jeg trukket mig lidt ud, eller væk, og det håber jeg, at det... så det vil jeg så gerne beklage over for dig, som godt kan lide mig helt inde i dit øre. Ja, tak. I dit indre. Jeg vil også bare lige hurtigt sige, at det er ikke sådan, at det her afsnit, at vi ikke kommer til at tale om Mathildes renovering. Det gør vi selvfølgelig, så du får et helt almindeligt afsnit, men du får meget mere i bilaget om renoveringen, for eksempel. Så det er ikke sådan, at du misser Mathildes renovering. Skal vi starte med renovering, det som du synes hører sig til hovedopgaven? Ja, det kan vi godt. Okay, godt. Jamen, velkommen indenfor. I. Anders og Mathildes verden. Jeg vil have en handyman, en handyman, en handyman. En, der kan sætte mit hus i stand. Jeg ønsker mig en handyman. Og har Mathilde fået det? Det er jo spændende, fordi da vi lavede morgenradio og brugte den her handyman af venter på far, som sådan en jingle for hver gang, vi skulle snakke om renovering i forhold til dig, Anders. For du har jo virkelig, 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 virkelig renoveret meget i dit liv. Ja, det har jeg, og jeg har da lavet en Instagram fast story inde på min side. Sådan et highlight. Højdepunkt. Ja, et højdepunkt, der hedder gør ikke som mig. Ja, gør det ikke selv. Når vi så brugte den der, så sagde vi altid, efter at hun sagde, jeg ønsker mig en handyman, så sagde vi altid, og det har Trine ikke fået. Nej, det har hun ikke. Og det er jo spændende, om jeg har fået det. Ja. Jeg vil sige indtil videre, taget i betragtning, at min mand, skulle jeg sige, min kæreste Joachim, han er, når du ser på ham, er han nok mere i businesskassen end i tømmerkassen. Mhm. Giver det mening, hvis man skal prøve at putte folk ned i kasser? Når man ser på dig, er du meget i legekassen. Well, business in the front, carpenter in the back. Når man en gentleman i byen og en gadedreng i sengen. Og når man ser Mester Jakob, vil man nok putte ham ned i tømmerkassen. 100%. Når man ser Joachim, så vil man nok putte ned ham i kisten. Ned.
så vil man putte ham. Det er fordi, han er medejer af en begravelsesforretning. Det var da ubehageligt, Anders. Så vil man putte ham ned i businesskassen, ikke? Ja. Så jeg troede faktisk, at hans hænder var skruet helt forkert på. Nå. Det er de ikke. Nej, okay. Altså, jeg synes altså, faktisk, hvad du kan se med din tømrerekspertise, når han gør noget, så ser det rigtigt ud. Ja. Det er det, du mener. Ja, ja. Ja, altså, ja. Det er jo ikke, fordi... Hvis Mester Jakob stod og kiggede på ham, ville han så sige det samme? Det er jeg ikke sikker på. Det er heller ikke sikker på. Men jeg synes fandme, han gør det godt. Altså, men han har jo også en bror, som jo er... Han er ikke håndværker. To håndværkerbrødre, ja, og en autodidakt håndværkerfar, som har arbejdet... Han er faktisk ikke helt autodidakt. Han har også arbejdet i flyvevåbnet med deres teknik. Altså, så han kan okay. alt med elektricitet, svigerfar. Okay. Jamen, så har han jo nok også samlet en ting eller to op, må ja. Næsten gå ud fra. Ja. Okay, men det går fremad, kan jeg høre. Det går fremad, og ja. Heldigvis for det. Og jeg vil nu lige komme ind med tre ting, vi skal igennem i forhold til din husrenovering jeg her godt. I hovedopgaven. Ja tak, kapitel og så, 1. Og ja, og så kan man tage resten af husrenoveringen under bilag. Og det sted, der er selvfølgelig er oplagt at starte, og det som jo er... Jeg kan godt lide, du lyder allerede meget mere professionel, end du nogensinde har gjort før. Vi skal lige have en lyd på, Mathilde, fordi for to afsnit siden, eller ja, vi skal ja. Lige have stoppet den der. For to afsnit siden, så hvad? For to afsnit siden, der lød det jo sådan her. Nå, ja. Er du klar? Ja. Jeg sætter lige en swoosh ind. Så lad mig sige det sådan her. Hvis I ikke har købt en trailer inden for et år, så har I lånt en trailer minimum 10 gange. Okay, det æder med et vedmål, der er til at tage at føle på. Ja. Det ser vi på det med lort. Det har I 100% gjort. Det vil jeg ved med, I har. Med alt det have og pis og lort, der følger have, med. Have? Ved du hvad? Vi har en have på 4 kvadratmeter. Jo, men alligevel. Der skal køres ting væk, og når I skal til at renovere, Mathilde, og I bliver træt af det. Ja, men du, jeg vil ved med, fordi I finder ud af, hvis I ikke kan låne en trailer, så finder I ud af, at det kan ikke betale sig ikke at købe en trailer i forhold til at leje den. Okay, men jeg kan mærke, at det er også en lidt dum situation, jeg har bragt mig selv. Ja, det nu, er det nu nemlig. I skal til at renovere, det er så dumt. Det er mere sådan det der med, hver eneste gang, jeg så låner en trailer, så vil jeg tænke, pis. Ja. Og det er nemlig fuldstændig... Åh, oh, undskyld. Nå, jamen, du siger... Ja. Og det er nemlig fuldstændig det, der sker nu, fordi du havde ret. Ja. Hvis bare man havde, jeg fik ret sagt. Eller 8. Ja. Du havde i hvert fald ret i det der med, at man har simpelthen hårdt brug for en trailer, ja. Når man renoverer et hus. For lige at samle dig op, som måske slet ikke forstår, hvad det er, vi snakker om, så kan jeg fortælle, at jeg har købt, eller Joachim og jeg, har købt et hus på 105 kvadratmeter i Nørre Sundby mm-hmm. til 1,975 million. Og der er 4 værelser. I alt, og det er inklusiv stuen. Så 3 værelser til... Vi har 3 soveværelser ovenpå med skråvægge alle sammen. Ja. Det er et lille hyggeligt hus. Ja. Men vi kunne godt tænke os selvfølgelig, at når vi en dag skal sælge det, at så koster det mere end 2 millioner. Mm-hmm. Så derfor er vi gået i gang med at renovere det, også fordi det er, sådan, det er fra 85. Det kunne godt bruge en kærlig hånd. Ja. Ja, der har jeg jo købt et hus fra 54. Ja. Det kunne bruge en kærlig hånd. Det har det så også fået. Det har jeg kommet tanke om. Det er decideret en kærlig hånd, det har fået det hus. Det har fået en meget uviden hånd ja. Og en masse kærlig ja, dask. Nå, men lad os lige starte der med traileren, Mathilde. For nu lyder det jo sådan der. Altså vædemålet er, at vi inden for et år har købt vores egen trailer, eller har lånt en 10 gange. Ja. Og jeg følger med på Instagram, og ikke nok med, jeg følger med på Instagram. Det gør vores lytter også. Det kan jeg love dig for hver eneste gang. Ja. Hver eneste gang, at der bliver lagt noget op hjemme for dig. Og jeg synes egentlig, det er fint, at vi ligesom kan holde hånd i det på den måde. Ja. Så er der lige en, der tager screenshot og sender det til mig. Og jeg elsker simpelthen, at det ikke kun er et du og jeg vedmål. Det er blevet et vi. Det er blevet et vi. Så er der alle dem, der holder med dig, og så er der alle dem, der holder med mig. Ja, lige præcis. Det er meget en åben krig, du faktisk har startet. Ja. Men jeg er meget glad for, at det ikke hed sig, at vi enten havde kørt 10 less afsted inden for et år, eller købt vores egen trailer, men at vi havde lånt ja. En trailer 10 gange. Fordi vi er nok nødt til lige at sætte præmissen for det vedmål der i forhold til, fordi det kunne jeg også godt se, for der blev jeg lidt i tvivl. Men du har ret. Det er jo ikke per tur, I tager. Men det er per gang, I låner. Og så var der nogen, der skrev til mig, hvad så hvis hun låner den 3 måneder? Siger, nej, den går ikke, for hvis du skal leje en trailer for eksempel op ved tankstationen, så betaler du jo per dag. Så må det være et nyt lån per dag. Lige præcis. Så lad os nu sige, at jeg låner en trailer i 3 dage. Så er det eller tre jeg lån. Låner den samme trailer
to dage træk. Så er det to. Så er det to. Altså, det er per dag. Det er per dag. Men så må jeg køre alle de læs den dag, jeg vil. Ja. Og det resulterede i, at jeg indtil klokken 10:30 i går. Ej, ikke indtil klokken 10:30. Men vi havde delt dyt med sen fyraften i går, kan jeg love dig for jeg skulle have det lort ud på den losseplads. Ja, du kunne godt se, hvis det er i morgen, så det er et vedmål, der også der tækker ind i baghovedet på dig hele tiden. Vi har renoveret i 2 uger. Ja. Vi har lånt en trailer 4 gange. 4 gange? Og det er stadigvæk oktober måned. Ja. Jeg kan godt se, hvor vi er på vej hen, Mathilde. Jamen, det kan jeg godt. Ja. Også fordi vi skal renovere helt frem til 1. december. Ja, det får jeg. 4 gange i oktober, og I er slet ikke færdige endnu. Men så også er fordi, det... at lige om lidt, Mathilde, ja. Lige nu der kører I bare lort væk. Der går ikke ret lang tid, så skal I til at have kørt lort ind i huset også. Altså, når du skal have hentet din sofa og din seng og alt det, hvad gør I? I er nødt til, det er i hvert fald en gang i mit hoved, jeg kan regne med, at I skal låne en trailer. Fuck. Ja. Ej, hvis nu man tager en flyttebil, så er det jo noget andet. Faktisk har vi af samme årsag, Anders, besluttet os for, at vi tager ikke noget med fra lejligheden. Vi tager 5 flyttekasser, så vi kan have i tvingbo. Det er meget sjovt, hvis I står der og kigger på hinanden og siger, at du har lånt en trailer 9 gange. Kan vi løfte tingene selv? Ja, over Kulturbroen, og så bare lige fra Aalborg-siden og over til Nørresundby-siden. Hold kæft, mand, hvad vi ikke finder på af dumme ting. Men vi spurgte jo så også i det afsnit for to afsnit siden, hvad skal vi vede om? Ja, hvad skal vi vede? Ja, og jeg har lagt en forespørgsel op på vores Instagram, hvor folk så er kommet med forslag til, hvad vi skal vede om. Og nu tænker jeg, nu læser jeg bare nogen op, og så kan vi jo bare sige, den der synes vi er god. Vi kan også sige, at vi tager de 2 bedste ud, og så lader folk på Instagram afgøre imellem de 2 bedste, hvad for en af dem det skal være. Ja, det er altid godt lige at brainstorme her midt i det hele. Undskyld, det gør vi rigtig, men, rigtig ofte. Så lad mig bare læse nogen op, og så vælger vi 2 gode, og dem lægger vi så på Instagram. Det synes jeg. I morgen, når det udkommer det her, som så vil være nu for dig. Nu bliver det meta. Det var meget underligt, Anders. Nu gjorde det først forvirrende. Okay, der er en, der skriver her. I kan sige, den, der tager fejl, skal en tur i vandet. Det har vi gjort før. Det gider vi ikke igen. Anders, han er jo altså praktisk talt pensionist personlighedsmæssigt. Det er jeg jo også, så vi bare synes, det var lidt dejligt at komme ned og blive lidt for frisk. Ja, det skal bare være en sauna også, altså gider ikke. Anders, du skal give Mathilde en valgfri oplevelse efter Mathildes ønske. Og der er det sådan lidt, at hende her, Tina, hun allerede tror, at du vinder. Ja, men jeg skal nok holde mig på de 9 gange. Ja, det ser vi. Mm. En hjemmelavet middag er der en, der skriver. En jeg fik ret sang er der en, der skriver. Og prøv lige, det vil jeg gerne lige kommentere på, fordi... Vi vil sindssygt gerne skrive sange i den her podcast. Vi vil virkelig gerne udgive en masse musik. Det koster bare en 300.000-400.000 om året, hvis vi skal til at lægge andres musik, altså andres melodier med vores egen tekst ud, fordi det er vores podcast, og vi har ikke rettighederne til det musik. Så det kan vi faktisk ikke. Der er en, der skriver, at det er meget sjovt det her, at hun skal købe en trailer. Så hvis du taber, så skal du købe en trailer i slutningen af vedmålet. Det synes jeg det er meget sjovt. Ej, det er fandme sjovt. Det skriver jeg ned. Så er der en, der skriver, der er mange, der skriver det her med en tur ud og spise. Det er der rigtig mange, der siger. Den, der taber, skal skrive en erotisk novelle om sig selv og traileren. Det synes jeg også er meget sjovt, faktisk. Men hvad så, hvis du taber i forhold til det der, hvad skal vi vide, ikke? Mm. Så skal Mathilde skal købe en trailer. Der må jo også være noget, du skal. Jamen, jeg synes egentlig, at det er fint. Jeg vil også gerne købe en trailer mere. Jamen, det skal du ikke. Det er jo ikke. Hvis jeg taber, så skal vi begge 2 købe en trailer, for det er i virkeligheden det, vi... Nå, bare fortsæt, vi finder ud af det. Nå, ellers så kunne det da bare være, at hvis jeg taber, skal jeg købe en trailer til dig. Det lyder rigtig fint. Det synes jeg bare, vi skal aftale, Anders. Den, der taber, skal tage tandemspring. Nej, det får du aldrig Anders til. Ej, jeg er simpelthen bange for, at han ikke kommer levende derfra. En manuel, en bilvask af hinandens bil. Altså grundig. Udvendig og indvendig? Ja. Det er virkelig en god idé. Ja. Så er der en, der skriver, at taberen skal... Det her synes jeg også er sjovt. Ja. Taberen skal gå til en audition på en musical. Det synes jeg også er sjovt. Det er omfattende. Det er omfattende. Også fordi, hvis man så kommer igennem, så skal man jo finde tid til det. Og helt hypotetisk, så skal der snart ske noget andet for mig. Ej. Så er der en, der skriver her, vinderen må klippe, skråstrej, vælge frisyrer til taberen. Det er også lidt voldsomt. Ja, det er det. Altså, men vi kan godt gøre det. Altså, jeg er egentlig ret åben, kan jeg mærke. Ja. Har du en favorit? Jamen, det har jeg. Jeg har 2 favoritter. Ja. Den ene favorit, det er, at jeg skal tvinges med til korkoncert, hvis det er, at jeg taber. Og så... Jeg synes, det er virkelig latterligt, at folk de går ud fra, at det gider du virkelig ikke. Altså, jeg synes, det er noget glimrende musik. Det er ikke noget at gå ud fra, det er jo lidt sådan, det er.
Det synes jeg, det er tarveligt. Skal jeg lige sige, i hvilket afsnit du kan høre noget musik fra den korkoncert der, i tilfælde at du ikke har hørt afsnittet? Ja. Okay, så gå ind på Vi holder talegaverne i hævd, som, som ja, det er to afsnit siden. Ja. Hør det afsnit. Så jeg er nødt til lige at toppe den op, fordi det er jo kun, hvis det er, at... at jeg taber, at jeg skal tvinges med til korkoncert. Så hvis vi bliver så i det musikalske, så topper jeg den op og siger, hvis jeg så vinder, jamen så vil jeg have din stemme. Og så kan den pludselig godt bruges, hva'? En hel dag mere i studiet til noget, jeg helt hypotetisk måske godt snart skal bruge du det til. Du har jo allerede vundet det. Ja, en gang. Men jeg har fundet ud af, at jeg højst sandsynligt skal bruge det mere end en gang. Så det vil jeg gerne vinde, som den ene del. Og ellers, så den anden, det er også meget sjovt. Jeg kan så godt lide det der med, at blive tvunget til at købe din egen trailer. Det synes jeg nemlig også er sjovt, at du skal tvinges til at købe din egen trailer, når I ikke skal bruge den mere. Til gengæld, hvis du så taber, Anders, så kunne jeg godt tænke mig en fuld rengøring af min Twingo, indvendig og udvendig. Ja, men nu er det en meget lille bil, så det tager heldigvis ikke så lang tid. Oh, you would be very, very, very surprised. Den er møj beskidt, okay. Og jeg fælder som en cocker spaniel om sommeren. Okay. Jamen, så synes jeg egentlig, det er de to ting, vi lægger op på Instagram. Og så kan man lige gå ind og stemme ind på Instagram, og så kører vi med den af de to. Ved du, hvad vi så gør? Nej. Så kommer vi med afgørelsen til sidst i bilaget. Ja, det er en god idé. Ikke også? Ja. Godt. Alright. Jamen, Mathilde, jeg har lige en ting mere i forhold til din renovering, og så kommer resten i bilaget. Giv mig en skillert. Anders og Mathildes verden. Men altså, man kan altid lige bruge lidt lakserytter. Ja, det kan man. Åbn døren, og det er jo egentlig meget bekvemt i forhold til det, jeg lige ville spørge dig om i forhold til din renovering, som er den sidste ting, inden at man får resten i bilaget. Ja. Jeg så på Instagram, at du solgte døre og karme i huset. Ja. Og der er jeg simpelthen bare lige nødt til at spørge lynhurtigt, hvorfor? Ja, og det kan jeg også godt forstå, at du spørger om. Fordi... Det er jo sådan, at hverken Joachim eller jeg har meget erfaring med det her renovering. Med døre. Med døre. Vi holder dem altid bare åbne, for vi har aldrig nogensinde lært at lukke dem. Ja. Nej, vi har ikke så meget erfaring med renovering. Så vi tager alles ord for gode varer. Mm-hmm. Og i det vi så er i gang med at brække gulv op og lofter ned, så siger svigerfar, I kan lige så godt tage gerækterne. Ja. Med, når I nu er i gang, og til dig, som ligesom jeg, ikke aner en skid om noget som helst i forhold til husrenovering. Hvad siger du? Jeg ved godt, hvad det er, men jeg tror det er der, du er på vej hen for at forklare, hvad det er. Det er det også. Hvad kalder du det? Gerækter. Nå, ja, som du kan høre, så siger jeg det åbenbart også forkert. Jeg sagde gerækter. Men gerækter, det er åbenbart, altså det er rammen uden om døren. Ja, det er det, man sætter på for at få den til at se pæn ud. Jeg troede, det hed en dørkarm. Ja, nej, det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Det er den, som døren decideret sidder skruet fast i. Jamen, man lærer altså rigtig meget. Ja, det gør man, man bliver klog. Her. Man bliver, det ved jeg, man gør, men man bliver oplyst. Ja. men de her gerækter her, dem kan I lige så godt pille af. Dem køber vi nogle nye af, i stedet for at I skal til at male dem. Væk med dem. Og væk med dem, og så sætter vi nogle nye op. Og ved I hvad, siger svigerfar så. I kan lige så godt tage dørene med, nu hvor vi er i gang. Mm-hmm. Fordi... sådan en ny dør koster ikke en skid, og de her døre her koster alverden at få malet, fordi det skal gøres på en bestemt måde. Få solgt de døre, de er i højsædet hos folk. Ja. Så hvad gør Mathilde? Hun sætter dem til salg. Hun sætter sine døre til salg. Ja. Nu har vi jo heldigvis kun 6 døre. Jo, men alligevel. Men alligevel. Så jeg sætter dørene til salg med et mål, fordi jeg har bare målt én dør. Ja. Da jeg så har sat dem til salg og fået en allerhundens masse henvendelser. Fordi de er i højsædet, sådan nogle døre, så siger Joachim, de er jo ikke ens. Nej. Dørene. Altså har du kun sat et mål til salg. Så siger han, for satan. Og så må jeg skynde mig ud i huset, og det er rigtigt. Dørene ovenpå er 2,10 meter høj. Mm. Dørene nedenunder er, jeg kan ikke huske det, men jeg tror, det er noget med 1,95 eller sådan noget. Et meget, meget underligt mål. Og det, der er endnu mere underligt, det er, at man har puttet sådan noget... fugemasse-agtigt gult. Det er skum. Skum. Det, ja. Der var den, lige præcis. Ja. Yes. Jeg er oplyst. Kan du høre det? Du er oplyst. Ja, du er. Der har man puttet skum ovenover, fordi
Carmen var bredere. Mm-hmm. Men så har man den gang i 85, hvor man byggede huset, tænkt, så høj er vi ikke, Kirsten. Vi tager simpelthen lidt mindre dør nedenunder. Ja, men det er nok, fordi de ikke har givet at have muren ud for at sætte en sten mere i. Så de bare skubbet hvorfor op. Fanden har de ikke bare købt nogle højere døre, som passede til karmene, ligesom de har gjort ovenpå? Ja, det kunne de have gjort. Det forstår jeg ikke. Nej. De har købt tre høje døre og tre små. Ja. Med mindre at dørene ovenpå er nye. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden der er foregået, vel? Nej. Så nu står vi i den situation, at vi ikke har taget nogen af dørene ud. Nej. Alligevel. Okay, det er egentlig positivt. Men Joachim vil have større døre nedenunder. Nå, så okay. Vi skal stadigvæk sælge de tre døre, der er i underetagen. Okay. Fordi de er for lave. Manden er næsten 2 meter. Han føler jo ikke, han kan gå igennem døren. Ej, han er ikke næsten 2 meter. Han er næsten to Hvad meter. Hvad er han? Han er 1,89. Ja, okay. Det er ikke næsten 2 meter. Okay, det bliver bare så manden, når jeg siger det. Han er høj, og så i de der AirTalk-sko der, så bliver man altså lige 5 centimeter højere. Hvad render rundt i Buffalo derhjemme, eller hvad? Han fyrer den af i de der arbejdssko. Ikke Buffalo's, men i de der, okay. Som er overalt på nettet og på, hvad hedder det, i reklamerne og sådan noget. Men har I så... Og du er ikke færdig? Så det er der, vi står. Mm-hmm. Så jeg skal jo stadigvæk... og det, der så er med det, det er, at jeg har en svigermor, som er endnu dårligere til at smide ting ud, end mig og min far til sammen. Ja. Så hun kommer jo hjem der, hvor vi ikke er begyndt at rive ned endnu, og så siger hun, nej, det der bord ude på badeværelset, det kan jeg bruge op i sommerhuset. Sådan. Nej, den der hylde der, den må I ikke smide, den kan jeg godt bruge op i sommerhuset. Så vi står sådan lidt i stampe, fordi vi skal lige være sikre på, at svigermor så også kan bruge de her døre op i sommerhuset. Og skal I levere dem, for så skal I låne en trailer jo. Nej, hun kommer selv og henter dem, Anders. Okay, hun kommer selv og henter dem. Okay. Nå, jamen det er bare fordi, jeg har undersøgt, hvad sådan nogle døre koster. Anders han skrev til mig, efter at jeg havde sat dørene til salg, så skrev han, tjek lige, hvad sådan nogle døre koster, for det der lyder lidt som nogle specialmål. Og du har stået i en situation med døre før. Ja, det du kan har jeg erfaringer med jeg døre. Jeg kan garantere dig for, at jeg har erfaring med døre, og vi har ikke kun 6, vi havde 12. I har simpelthen mere end bare 6. Vi har mere end 6, du, og også døre. Vi har jo ikke bare 6. Vi havde 12 døre, og det ved jeg, det her på grund af min tømmerven, han oplyste mig. Om at sådan en dør der, Anders, sådan en dør der med karm, det kan ikke betale sig, at du smider dem væk. Du skal nok minimum i specialmål finde et sted mellem 6 og 8.000 kroner per dør og karm, du skal have sat i, når det er specialmål. Så kiggede jeg på min kammerat, Mester Jakob, og sagde, det kommer ikke til at ske. Hvad kan vi ellers gøre? Han sagde, du kører dem ud til en sprøjtelakør, sådan en sprøjtemaler-type. Så sliber han dem ned, og så maler han, så ser de nye ud, og så ser de nye greb på. Okay, hvad koster det? Ringede til Willys malerværksted, og det kostede 750 kroner per dør. Det var altså lidt noget andet. Det var knap 8.000 kroner, eller 8.000 kroner, frem for 60-70.000 kroner. Jamen, altså, at nogen overhovedet kunne overveje at bruge 70.000 på døre? Ja, det var jeg også meget sådan, og så sagde jeg, ja, det kan sgu godt være, at de knirker lidt, men... Det tager vi med. Hver eneste gang, den knirker, så tænker jeg sparede 70.000. Lyden af... Det var penge i kassen. Ka-ching. Jamen, det er jo fantastisk for jer. Jeg tror, at det, vi ender med at gøre, det er at pille de tre døre ud, håbe, at svigermor kan bruge dem, eller at vi kan sælge dem, og så skum. Skum? Ja, tømmerskum. Ja, det kan vi skrabe ud, og så er det så... Det er nemt at skrabe ud. Det sidder godt fast, men det er nemt at skrabe ud. Fordi Joachim siger, at han har undersøgt det, og den der 2-10-dør... Det er en standard. Det er standard, ja. Så de bliver ikke dyre. Okay. Så vi har løst det. Fint. Men tak for fanden, for at gøre os opmærksom på det, ellers så havde vi jo bare pillet døren ud og solgt dem, og så stod der uden døre. Vi havde ikke en eneste karm og en eneste dør, der var i samme mål. Det er løgn. Ikke en eneste. Hvad har man tænkt der i 50'erne? Ja, nu ser vi, der er et hul. Det her, det er Hennings værelse. Han er 1,88 meter. Og det her, det er Jyttes værelse. Hun er kun 1,60. Jeg ved ikke, hvad fanden de har tænkt. Jeg tror bare, de har lavet hullerne, og så de tænkte, vi finder ud af det med dørene bagefter. De er gået Anders på den. De er simpelthen gået Anders på den. Vi bygger bare en mur her, og siger, jamen, så bliver der jo kun 70 cm. Der er jo kun 70 cm bred dør ned til vores kælder og i det badeværelse. Det har jeg lidt tænkt over. Nej. Jeg har lidt tænkt over, at, men det er helt underligt. Nå, ej, det er jo dejligt godt, at I har løst det, fordi det kunne have blevet rigtig dyrt. Det er faktisk en Anders mere. Fordi vi siger, en Mathilde, det er, at man kommer til at lægge en video op forkert på Instagram, fordi jeg er meget boomer-agtig, når jeg gør sådan noget. Det er en Mathilde. En Anders er jo at få et klip i kørekortet. Men der er en Anders mere.
sætte en væg op det forkerte sted? Nej. Nå, okay. For altså, det så kunne gjort. Vi ikke fandme lave mange. Ja. Nej. En Anders er også, at man udskyder problemerne til senere og ja. Siger til sig selv, det må fremtidsindsæt navn tage sig af. Præcis. Det gør jeg tit. Det gør du meget, meget, meget tit. Det gør jeg. Nivel, så kan jeg ikke have det hele op i hovedet. Jamen, problemet det er jo, at du bare udskyder problemerne til senere, og lige pludselig står du netop og har 80 ting i hovedet, fordi du har så mange problemer, du udskyder. Jamen, jeg har hele tiden 10 problemer i hovedet, du ved. Og så sørger jeg bare for at sige, nu er der ikke plads til det 11. og det 12. problem. Det må fremtidsanders tage sig af. Så får jeg lige løst noget i nuet, og så har jeg så stadigvæk 10 problemer, når jeg så kommer længere hen. Og det har så resulteret i, at du har gravet en hel have op, hvor du kunne have nøjes med en kvadratmeter. Du ja. Har skiftet utallige vægge og lavet huller, som du egentlig ikke havde brug for at rigtigt. Lave. Du har lavet så mange fejl ja. I løbet af dit liv. Og det kommer dig til gode nu, ja, Mathilde. Og tak fordi for nu det. Ringer jeg og skriver til dig på forhånd og siger, husk lige det med dørene. Jeg er oplyst. Jeg er oplyst. Anders og Mathildes verden. Nå, men der er jo meget andet end renovering, som vi skal snakke om i det her afsnit. Og det begynder ligesom nu, ja, tænker jeg. Det ikke? Gør det. Jeg har jo lige været til Op-festivalen i København. Undskyld, det var bare fordi, vi har lige snakket om oplysning. Ja. Oplysningsfestival. Hvad er Op-festival? Op-festivalen er komikernes festival i København. Det er 9 dage med 30-40 komikere og 300 shows, og man kan komme ind og se alle shows for 100 kroner. Så det vil sige, du kan se Heino Hansens show for 100 kroner, en festival edition. Du kan se folk, du ikke lige nødvendigvis kender som komiker, men som er opkommende komiker, som siger, det tager jeg chancen. Går ind og ser noget for 100 kroner. Og det kører bare 9 dage i streg. Og der har jeg lige været over til det. Og jeg var lige over på en enkelt dag, og så skulle jeg så hjem i dag igen. Det er meget folk, der bor i København, der skriver sig på det der run, hvor man laver 9 shows i træk, 9 dage i streg. Fordi man skal bo derover. Og det er dyrt. Når man optræder hver dag, hvis det er rigtigt. Ja, det gør man. Okay, men du optrådte så én gang? Ja, én dag. Nogle er også jyder, vi kunne få lov til bare at komme over og lave et enkelt show. Nogle er også jyder. Ja, jamen det er jo fordi, at det bliver for dyrt i kostlogi lige pludselig. og jeg også skulle flyve derover, ikke? Og jeg havde faktisk en sjov oplevelse i lufthavnen, for jeg fløj derover søndag. Du skrev til mig på Instagram, Mathilde, jeg er faret vild. Ja. Hvad skete der, Anders? Nå, jamen, til at starte med, så sidder jeg i lufthavnen. Jeg må bare lige hurtigt sige, for tidslinjens skyld. Jeg var derovre om torsdagen, der kørte jeg over og kørte hjem igen, og så skulle jeg flyve derover igen til festen om søndagen. Og jeg tror ikke, der var nogen, der havde fået en ordentlig nattesøvn i nat, hvis du ikke lige havde fået det. Men så sidder jeg i lufthavnen op i Aalborg, og så står jeg, og så sidder jeg bare, og så kommer der en mor med hendes datter, og datteren, hun er måske 15-16 år, og hun har brunt hår og hestehæl. Og de sætter sig ved siden af en fyr, som måske er 40. Han har langt brunt hår og en hestehale. Okay. Og så går moren på et tidspunkt, og jeg sidder lige over for dem. I ved, ligesom der er sådan nogle stolerækker, man sidder bare og venter der på gator, og man kommer ind. Og så kommer hende der moren lige pludselig tilbage sådan lidt distræt. Og så går hun bare i gang med at snakke. Skat, jeg tænkte egentlig på, bum bum bum, den kørte bare derude af. Indtil ham der, den 40-årige, han så kigger op, og så går det op for hende. Shit, du er ikke min datter. Nej. Datteren, hun sad lige 2 sæder til højre. Og datteren, hun sad bare og kiggede op på moren. Og moren, hun er meget distræt. Og det bliver både pinligt for ham, og det bliver også pinligt for moren. Og så går det moren... Det er sgu da også pinligt for datteren, at hun ligner en mand. Ja, problemet er, at moren, hun går så... Hendes forsvarsmekanisme, det er grineflip. Så hun går i sådan et voldsomt grineflip. At hun kom til at tage fejl af ham der. Han var en 16-årig pige. Ja, det var, synes jeg, det var en meget sjov oplevelse, som jeg nu lige har. Ja, det var en forfærdelig oplevelse for ham. Nå, men jeg refererede egentlig til, at du får vild. Var det så i København lufthavn? Ja, det var så, da jeg kom til København. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af Københavns lufthavn. Jeg ledte 25 minutter nej. Efter metroen. Nej, for helvede. Jeg kunne simpelthen ikke finde... Og det er også fordi, at I mænd, I er simpelthen så... jeg kan godt... Så spørger du om vej, for fanden. Det er fordi, det giver ikke mening for mig, at du kommer ind i Københavns lufthavn, og så skal du ned for at komme ud. Altså, jeg troede, hvad havde du så tænkt? Du skulle flyve ud fra vinduet? Jeg var sgu da sikker på, at vi landede i stueplan. Altså, det var sgu da sikker på, at vi landede i stueplan. Hvordan fanden skal vi ned for at komme op igen? Altså, det gav da ingen mening. Det har jeg lidt tænkt over. Nej, er det ikke underligt? Jamen, det gør du vel egentlig også. Og så går du ned i kælderen til bagagebåndene, og så skal du op igen. Er det ikke rigtigt? Eller? Aner det ikke. Jeg fandt ud til det sidst. Nej, det er rigtigt. Det må være, fordi der lige er lidt bakket lige der. Jeg forstår det ikke. Jeg troede seriøst, man landede i stueplan. Det var sådan, vi lander på første. Hvad? Det, kan, ja, det giver ingen mening. Nå, nej. Jeg finder så metroen, det gik sådan set ret nemt. Jeg skulle lige finde mit rejsekort frem. Jeg kiggede på det rejsekort i flere år. Nej. Pustede det lige fri for støv, og så der er ingen penge på. Fuck, lort. Hvad gjorde du så? Jamen, så gik jeg ind, og så tankede jeg det op.
på sådan en automat, der er derovre. Nå ja, det tager du selvfølgelig ikke så tungt. Nej, nej. Men det er nok, fordi du i sin tid har tænkt, at det må fremtidssamtale tage sig. Det finder jeg ud af, når jeg kommer derover. Nå, jamen, så er jeg så derover og vi er over til den her prisefesten. Det var pisse sjovt. De havde mega godt show, Thomas Hartmann. Jeg skal lige være helt med, fordi om søndagen der, ikke? Ja, der... Hvad er det, du rejser over til der? Ja, det er pris, opprisen. Altså, comedy... Zulu-gala, som det var i fjernsynet før, det lukkede ned. Zulu Comedy Gala hed det før, ikke? Ja, nu er det lukket ned, og så har komikerne, det er så Michael Schødt, og det er Mikkel Kantorius og Rasmus Olsen og Thomas Hartmann, som er vært. De har så... Jeg er simpelthen slet ikke opdateret på de komikernavne der. Det er lige meget. De har så lavet komikernes festival, og om søndagen er der så, hvad hedder det, pris, opprisen, hvor alle dem, der så har optrådt i de der 9 dage, de kan vinde priser. No. Og så er der så også et show, et comedy show, som man så ser, hvor de har lavet et show. Ligesom Christoffer og alle dem, der har gjort det. Ikke? Nej, det var Zulu Awards. Ja, det her, det var... Det var Comedy Gala. Hold fast i Comedy Gala. Heino, har han ikke været vært på et tidspunkt, hvor han lavede et show eller ikke, sådan noget? Ikke til Comedy Zulu Gala, han var på opprisen sidste år. Det er lige meget, Mathilde. Jeg holder kæft! Ja. Hvad skete der så? Vi var over til det, og det var sindssygt fedt, og det var skide sjovt, og vi hyggede os sindssygt meget, Skovmand og jeg, over til det. Og det er jo sådan, når jeg kommer over til det. Det er jo lidt sådan en klasse-reunion for komikere, ja. Hvor at jeg jo har været med på fjernundervisning, fordi at vi jo bor i Nordjylland og ikke kommer i det miljø derovre til daglig. Ja. Og Skovmand skulle ind og optræde om torsdagen på Comedy Zoo, og han var sindssygt nervøs. Du optrådte der også? Ja, det var også om torsdagen. Ja. Og han var sindssygt nervøs. Det kan jeg godt forstå. Det er stedet, der gør det, fordi man har set det så mange gange, og man tænker, så det kan jeg godt forstå, han var. Var du slet ikke nervøs? Jeg havde været der før, så det var, jeg var ikke så nervøs den her gang. Første gang var jeg også lidt nervøs, faktisk, da jeg gik ind på scenen der. Lade du ting fra farshowet? Ja, det gjorde jeg, og også noget nyt, som jeg ikke helt kan fortælle om endnu. Noget, som du hypotetisk måske kommer til at skulle lave for endnu flere publikummer inden for ikke så lang tid ud i fremtiden. Yes. Men igen, det er bare helt hypotetisk. Og hvad siger du så mere? Nå, jamen så er der så det, at nu er jeg så kommet hjem, og nu laver vi podcast i dag. Og her på fredag og lørdag, det vil sige, du lytter jo til det her torsdag. Måske gør du. Det vil så sige i morgen for dig. Mm. Altså fredag og lørdag. Fredag den 25. oktober og lørdag den 26. oktober. Mm. Der skal jeg så over på Comedy Zoo igen, hvor jeg er blevet spurgt, om jeg vil komme over og være med på det, man kalder for en klubaften. Det er da løgn, Anders. Så det vil sige... Ej, hvor er det åndssvagt. Ja, jeg flyver meget frem og tilbage til København lige. Nej, det er ikke så meget det. Det er mere i morgen fredag, ikke? Ja. Der skal vi til møde sammen i København. Ja. Jeg troede bare, det var det, du også skulle over. Så jeg har jo bestilt en flybillet hjem lige efter mødet. Nå, jamen det gør ingenting, for jeg har booket hotelværelse derover. Det er jo ikke så meget, jeg tænkte på. Jeg tænkte mere, at vi kunne have hygget om aftenen. Altså så du ved, ud at feste. Det kan vi sagtens. Jamen det kan vi jo ikke. Du skal flyve hjem. Du smutter hjem. Nå ja. Og det kan være, at du kommer til at ærge dig lidt over det, fordi at jeg skal jo så være sammen med en af dine idoler. Et af mine idoler? Ja. Celine Dion? Nej, ikke deroppe. En anden, som du jo... Er fan af? Ja, og som du jo i al vores radiotid har refereret tit til, og når du fyrer nogle jokes af, så er det meget fra noget af det show, du har set. Fordi det er nemlig sådan, at jeg skal optræde sammen med Dan Andersen, og så en, der hedder Niels Nørkær derovre. Og så skrev jeg til Dan Andersen. Dan Andersen, det er den anden guitarkomiker, eller den første guitarkomiker, som er stand-up guitar. Der er mange Niels Havsgaard og så videre, men lige Dan Andersen og mig, vi laver sådan lidt det samme. Ja. Så jeg skriver til Dan Andersen og spørger, om han ikke kunne tænke sig at være med på en sketch eller en sang, du ved, når vi nu mødes for første gang. Og min første tanke var, om vi skulle lave sådan en dueling banjo, down. Nå, banjo-duellen. Ja. Det er ikke sådan, der den går. Ej. Down. Det er sådan, den går. Nå, det er også lige meget. Og så siger jeg, skal vi ikke lave en eller anden en sangsketch? Jo, det vil han mega gerne. Og jeg tænker, fedt mand, så skal vi kraftedeme lave noget sjovt sammen på Instagram, inden vi skal optræde. Jeg bliver nødt til at afbryde dig. Jeg synes, Dan Andersen er rigtig sjov, men jeg tror ikke, han er mit idol. Jeg er ikke kommet der til endnu. Nå, du er ikke kommet der til? Okay, nej, jeg er ikke kommet der til endnu. Og så siger han, det vil han mega gerne, og jeg går i gang med at udtænke en idé, og sender den over til ham, og min idé er så, at vi skal have en beef, mig og ham, med hvem der var her først, og hvem der er størst, og jeg siger til ham, at han ikke kan synge, og han siger... Altså, du siger til ham, at han ikke kan synge? Ja, jeg siger til ham, at han kan ikke synge, og han kan ikke spille guitar, og han siger på scenen, at han er det mindste ikke babysitter af sin far, du ved, sådan nogle ting. Så vi beefer lidt i den her sang, som jeg så har skrevet mod hinanden. Og så til allersidst, der har jeg så skrevet til Anders Birkow. Ja. Ja, fra linje 3. Om han kunne have lyst til at være med i den her sketch.
Og man kunne tænke sig at have lyst til at være med i den her sketch, hvor han så til sidst skal komme ind og afbryde, og så sige, nu stopper I to år nok kraftedeme. I ved udmærket godt, hvem der var her først, og hvem der er, hvem der, er, hvem der er størst. Ej, hvor er det fucking vildt. Og så går han så, og så siger vil jeg... Vil han godt det der? Ja, ja, han har sagt ja. Det er løgn. Anders Bjerg, han kommer med i sketchen. Nej. Jo, det er rigtigt. Han kører fra, jeg ved ikke, hvor fanden han bor, det er Nordsjælland et eller andet sted, og så kører han ned til Comedy Zoo for at være med i sketchen, bare fordi han synes, det går hyggeligt. Og jeg blev også helt selv overrasket, for jeg tænkte, det her, det kommer jeg aldrig i mål med. Men han sagde ja, og så skulle han så også bare lige have et par billetter til Comedy Zoo der om aftenen, så han kunne se showet med mig og med Dan og med Niels Nørkær også. Mit hjerte bløder. Mit hjerte græder. Og så siger jeg så, når han så har afbrudt der, nu stopper I to og går nokker, så går han igen, så siger jeg, hvem var det? Og så stikker han hovedet ind igen, og siger han, nej, hvem spiller trommer? Og så stopper sketchen. Hold kæft, hvor er det sindssygt. Ej, hvor er det bare vildt. Ja, det er jo sindssygt fedt. Så Anders Bjerregaard, han fandme med på en sketch med Dan Andersen og mig. Det bliver, jeg glæder mig sindssygt meget til at skal lave det. Og så glæder jeg mig også mega meget til at optræde på Comedy Zoo, sådan, hvor jeg har 4 shows i træk på Comedy Zoo. Man har 2 om fredag og 2 om lørdag. Og jeg vil bare lige sige, hvis du er fra København og bor tæt på, eller hvad du har lyst til, så er der stadig billetter. Okay, hvordan kan man få fat på dem? Ind på comedysue.dk. Okay. Der er få billetter, men der er stadigvæk billetter. Okay. Ej, Anders, det kan jeg slet ikke lige være i. Ja, og der kunne du så have været med. Ej. Men det kan du så ikke. Nu skal du så videre og hjem til Nordjylland igen. Jeg har snakket med Anders Bjerregaard en gang i mit liv. Ja, har du det? Ja. Nå. Ja, se, jeg bliver helt befippet. Nu tabte jeg min kuglepen. Altså det som... det er jo ikke Anders Bjerregaard i sig selv, jeg er fan af. Men jeg vil sige, du kan næsten ikke finde nogen, jeg er mere fan af, end Thomas Eje, Preben Christensen og Anders Bjerregaard, altså linje 3. Du har lavet så mange referencer til det, og faktisk så mange, at vores daværende musikchef nogle gange var nede til at sige, Mathilde, ja, det er for gamle referencer. Ja. Lad være med det. Lad være med det, fordi vi prøver at ramme det unge publikum. Ja. Ja, det er også rigtigt. Anne-Sophie, min papsøster, som er 8 måneder og 20 dage yngre end mig, det er noget, vi har talt meget på, da vi blev mindre. Vi var de eneste, som var til linje 3's juleshow for nogle år siden, som var under 50 år. Selvfølgelig. Ja. Og vi elskede det, og vi grinede, og vi hyggede os, og vi var i byen bagefter, og det var bare en kanonaften, ikke? Ja. Efter at linje 3 ligesom havde optrådt, så åbnede de op, for man kunne komme op og få en autograf ude bagved. Og det skulle vi bare have, ikke? Selvfølgelig. Ja. Og der var... En svært handicappet mand og os. Ja. Ja, og det var ligesom det, der var, oh, okay, som skulle ud og have autografer. Men vi var helt op at køre, og jeg blev teenage-pinlig. Jeg blev, som hvis det havde været Joey Moe eller Nick og Jay, teenage-pinlig. Altså, jeg kunne slet ikke... Jeg kunne ikke... Det var som om, jeg ikke kunne tale. Ja. Så jeg får bare sådan sagt, jamen, jeg kan alle jeres shows i hovedet. Det er så pinligt. Det er så pinligt. Så Anders Bjerregaard vender sig og siger, er det pinligt, siger han så. Og så er jeg bare sådan, nej, ikke pinligt. Og du ved, det var så det. Og ja, de to andre sagde ikke noget. De gik i FedEx. De er sjovt, Anders. Nå, men altså. Og ja, det var jo også en linje 3 reference. Men jeg har jo jeg har simpelthen et billede af det. Har du det? Af os, der står sammen med de tre. Og altså, jeg må bare sige, det var... Det var ikke engang en særlig god oplevelse at være ude og få de her autografer, for det eneste, jeg kunne tænke på bagefter, det var bare, hvor fucking pinlig jeg havde været. Ved du hvad, det billede, det lægger vi lige på Instagram. Hej. Jo, vi gør. Afsnittet er ude af torsdag, og du lægger det op torsdag. Okay. Ikke? Det er det, vi gør. Og så lover jeg Mathilde, at jeg hilser ham fra hende der, den pinlige. Anders og Mathildes verden. Tror du, jeg kan få Jacob Kjeldgaard til at sige, det er tid til post? Det kan jeg nok ikke. Nej. Men vi kan da spørge ham. Det kan nok være nemmere at få Amalie til at råbe, der er brev! Eller også så skal man få dig til at skrive til Jacob Kjeldberg, fordi du kan åbenbart få alle til at sige ting og gøre ting, som er meget kendte og meget travle mennesker alligevel. Hvor er det sygt. Nå, det er blevet tid til post. Du har taget... Du har taget dig tid og sendt os en besked. Du har sendt os en mail eller Instagrammet. Nu læser vi dem op, så tak fordi du skrev. For det er blevet tid til brev. Der er brev!
Det er der i hvert fald, og der er rigtig meget brev. Skal vi starte med mailsene, eller vil du hellere starte med Instagram, Mathilde? Jeg synes, vi skal tage en mail, og så tager vi lidt Instagram, og så er der også et fysisk brev, jo. Okay, fint. Jamen, vi har fået en mail her fra Jakob Møller. Han skriver: kære Anders og Mathilde, tusind tak for jer og jeres podcast. Selv tak. Blot et forslag: kan I ikke begynde at lave radio igen nationalt, eller blot sætte produktionen op af podcast afsnit til 3-4 om ugen? Spørgsmålstegn. Det var det første spørgsmål, jeg siger. Vi laver 2 afsnit om ugen, Jakob. Vi vil gerne, men det tager simpelthen også meget tid. Så vi vil gerne, men nu laver vi noget bilags afsnit også, så har du jo princippet 3, hvis du tager bilaget med. Ja. Så skriver han: jeg har ikke tidligere været fanget af at lytte til podcast, før jeg hørte jer, så tak for det. Jeg vil til tider ønske, at jeg var nordjyde i alderen 16-29 år, taget fra ANR's hjemmeside, for så havde jeg måske også fanget jer på ANR og morgenkønnerne. Men jeg er desværre 34 år, bosiddende på Fyn, og ingen relationer til Nordjylland, udover jer. Nå, jeg har lige nogle spørgsmål. Spørgsmål nummer 1. Hvorfor er det Joachim? Det her, det bliver sådan en lille smule Eriks mail-agtigt. Ja. Jeg kan godt lide det, Jakob. Jeg kan lide dig, Jakob. Godt. Spørgsmål nummer 1. Hvorfor er det, Joachim bliver kaldt jøm-jøm? Det får mig til at tænke på nogle nudler, som generelt ikke er ret appetitlige. Og det jeg er elsker for jøm-jøm-nudler. Jøm-jøm er et navn, som vi har givet Joachim, efter at hans mor, min svigermor, skrev til os, da vi lavede live radio, at Joachim, han ikke kunne sige Joachim, da han var lille. Han kaldte sig selv for jøm-jøm, og han hader det. Så hvis du ser Joachim i virkeligheden, så er et rigtig godt råd bare: sig hej Joachim i stedet for hej jøm-jøm, for han hader at blive kaldt. Jeg synes, jøm-jøm. At vi bruger det egentlig for lidt igen, jøm-jøm her i podcasten. Nej, nå, også han hader det. Jeg skal sætte lidt op på igen, kan jeg mærke. Nå, spørgsmål nummer 2. I har snakket alt for lidt om kasketten til alt for mange penge. Er den kommet frem med posten, og er den byttet igen? Den er kommet frem. Han blev rigtig glad for den, og han har, fordi han jo ligesom alle andre mænd er fuldstændigt vanvittigt distræt, så har han glemt den hjemme med min mor. Okay. Så der ligger den lige nu og pynter på, tænker jeg, en eller anden form for hattehylde. Ja, så glad var han så heller ikke for den. Jo, han savner den helt vildt, men jeg er ret glad for, at han faktisk går med nogle andre kasketter, når han renoverer. Ja, jeg har også en renoveringskasket. Det er åbenbart en ting. Ja, det. Ved du hvad, det skal du sgu da lave. Det skal du da lave. Hvad skal jeg lave? Det laver vi! Anders, vi skal lave en merchandise-kasket, der hedder Anders og Mathildes Verden, og så skal den kunne bruges til at renovere i. Altså, en renoveringskasket. Ja. Og det har, så kan det være, min kæreste vil have en handyman, og det har hun ikke fået. Ja, lige præcis. Det kunne man godt. Skal vi ikke gøre det? Det er meget sjovt. Jeg kender lige præcis et sted, hvor vi kan få det lavet. Ja, det ved jeg. Ja. Jeg skriver det lige ned som idé. Godt. Sidste spørgsmål. Hvad er status på jeres lydudstyr? Og der er jeg jo nødt til at henvende det spørgsmål til indkøberen her i podcasten. Hvad er status på de nye mikrofoner, Mathilde? Status er, at jeg er ved at undersøge markedet, hvad der er den bedste form for mikrofon. Og på fredag, nej, det er faktisk i morgen, hvis du lytter til det afsnit, når det lige er kommet ud, så skal vi til møde med nogen, der har rigtig, rigtig meget forstand på lyd. Og der vil jeg blandt andet spørge, hvad for noget udstyr de bruger, hvor de køber det, og hvad det koster. Godt. En sidste ting, og det er meget sjovt. Han laver 1, 2, 3 spørgsmål, og så kører der lige en sidste ting. Det kunne lige så godt have punkt nummer 4. Okay, men okay. Så punkt, i princippet det skjulte punkt nummer 4. Ja. En sidste ting, som jeg håber, jeres krøllede og kreative hjerner kan komme med inputs til. Hvad er den bedste, mest kreative eller anderledes måde at lave en pakkekalender til sin datter på 5 år og til kæresten? Jeg er selv så heldig at være modtager af pakkekalender gennem nogle år, og nu er det så min tur, siger min samvittighed. Jeg tager kæresten, du tager datteren på 5 år, Anders. Ja. Hvis du skal lave en kreativ kalender til din kæreste, og det her, det skal overholdes, ellers så er det ikke sjovt. Men det her, det er meget billigt. Du laver 24 sedler, og derpå laver du en form for gavekort. Og der kan du selv bestemme, om det skal være et gavekort til noget, der rent faktisk koster noget. For eksempel en biografbillet. Men det kan jo også være... Massage. Massage. Bare for at sige noget, der er ikke seksuelt. Af forskellige art, kan man jo lave, ikke? Ja. Og så kan du kan jo også krydre det. Gå ind i Søsterne Græne og gå derefter ind i Helsam. Og så bare lad fantasien arbejde med dig. Inde i Helsam, der kan du få noget rigtig lækker olie, som du for eksempel kan bruge. Altså, det kan du bruge til mange ting. Jeg havde en rigtig fin tur i Helsam, hvor jeg... Hvor du fik masser af massage ude bagved. Hvor jeg... Nej! Men hvor jeg gik ind efter en massageolie, som du også kan bruge... Og komme ud med en helcreme. Altså, det var et fantastisk tur. Det var fantastisk. En massageolie, som du både kan bruge på ryggen og på... På tissemanden. Det er det, du skulle til at sige. Nej, det var det faktisk ikke. Det var den feminine del af det. Nå, altså, okay. Den feminine version af en tissemand. Det var altså noget, der også meget lille tissemand. Nej!
Og der var hun sådan, fordi jeg stod sådan og fiskede efter, nå, men kan du bruge den her altså til altså overalt på, til sidst var hun sådan her, den her mandelolie kan du også bruge intimt, siger hun. Godt. Så bare var sådan, yes. Tak for det. Dejligt. Det er jeg glad for, du lige fik råbt ud over hele. Det er jeg glad for. Hun blev bare træt af, at jeg sådan stod op og dansede om den varme brød. Ikke? Ja. Så, men jeg vil så lige sige, vask lige mandelolien af tissekonen bagefter. Det er meget, meget vigtigt, du kan få svamp, fordi det er en anderledes pH-værdi, end der er i tissekonen i forvejen. Det er selvfølgelig til din kæreste. Skulle du hilse at sige? Ja, skulle jeg sige. Der kan du for eksempel købe selve olien, og så kan du fortælle hende, eller skrive på en seddel 1. december her, det er til massage. Mm-hmm. På hele kroppen. Yes. Det kan du for eksempel gøre. Og så kan du bare lade fantasien løbe med dig. Du ved, så er der måske nogle stearinlys. Ja. Så kan det være, hvad der galt, Anders? Nå, jeg vil bare sige, altså i princippet så er det meste af det her til Jakob handlet om, at han skal smøre sin kæreste til tiskorn ind i mandelolie. Det er en perfekt pakkalender. Altså. Det er en perfekt pakkalender. Bare smør tiskorn ind i mandelolie, så er du i home safe, Jakob. Du kan også, når du så går rundt, du kan jo også købe en lille bitte bog, og så sige, jamen, min gave til dig, det er, at du skal have godnatlæsning hver aften i december, inden du sover. Eller sådan, få nu bare fantasien til at arbejde for dig ved at gå en tur igennem Søsterne Grene, en tur ind i Helsam, og så se, hvad der ligesom kommer. Ja, men det er en god idé, det der med brevene, det gjorde vi også hjemme hos os, inden vi fik børn, fordi at det er billigt. Og man kan sige, det kunne være sådan noget simpelt, jeg tager op vasken. Ja, eller jeg rærer sengen og gør den mega lækker til dig, inden du skal ligge i den i aften, eller et eller andet. Og de hvorfor også... er jeg hele tiden inde i det soveværelse? Ja, det hedder ikke. Jeg rærer sengen derinde, og så smører jeg mig ind i mandelolie, så du er klar til at komme ind. Så kommer ind og se, om du kan finde mig inde i Rigsalermangen. Find mandlen! Man må gerne have den i munden, indtil der ikke er andre der. Ja, men det gælder ikke, hvis det kun er en halv en. Ja, nej. Du må ikke tygge i den. Det var titlen. Nå, okay. Jeg går lige en helt anden, jeg går lige en helt anden retning i forhold til det med til din 5-årige datter. Lad det er en rigtig god idé. Lad os lige lukke helt ud af det her seksuelle billede her. Lad være med at bruge sindssygt mange penge på... det. Vi kører hjemme hos os en lille gave hver dag, men en lille gave kunne lige så godt bare være en pose vingumbamser til en krone. Må man gerne give mandariner? Nej. Hvorfor? Det gider de ikke. Nej, det gider de ikke. Det er for kedeligt. En lille pose perler, en lille... Altså sådan, jeg tror, Nellis pakkekalender koster i alt måske 200 kroner for 24 dage. Altså, ja. Og det er seriøst bare, vi plejede at gå ind i sådan en butik som 10'er, og så fandt vi bare 24 små ting. Og der kan du både få slik, og du kan finde en eller anden nipsting, du kan finde en lille perle, du kan finde en lille ring, du kan finde alle sådan nogle små ting. Lad være med at bruge sindssygt mange penge, for de bliver lige glade. Altså, de bliver lige så glade for billige ting, som de gør for de dyre. Så lad være med det. Okay. Yes. Og så siger han til sidst... Det var du rimelig meget hurtigere til at forklare end mit. Ja. Jamen, det er rigtigt. Og så skriver han, jeg håber, I kan hjælpe, og igen stort tak for jeres podcast. Hilsen, Jakob. Selv tak, Jakob, og tusind tak for din mail. Du er en skat. Yes. Vi har fået brev. Ja, vi har fået et rigtigt brev. Fra Kasper, kan jeg se. Til Mathilde og Anders. Kære Mathilde og Anders. Jeg har været med på hele jeres rejse fra morgenkøterne til podcastkøterne. Og nu til Anders og Mathildes verden, og jeg nyder hver gang, I strømmer ind i mine ører. For hvordan jeg end har det, så kan jeres pingpong og fantastiske humør løfte mig højere op, og så glæder jeg mig helt sindssygt til den videre rejse med jer. Har I overvejet i forhold til sponsor at registrere jer på tier.dk, så vi også kan hjælpe og støtte jer? Okay. Virkelig, det er faktisk flere, der har skrevet det der med den der tier der. Det kunne godt være, at vi skulle undersøge det, Mathilde. Jeg skriver det lige ned på vores to-do-liste ved siden af Anders og Mathilde. Så kan det jo også være, at vi faktisk kan sådan helt slip for reklamer jo. Fordi så kan vi jo sådan set bare... Så kan podcasten jo godt betale sig selv lige pludselig. Ja. Podcasten kan betale sig selv. Kan betale sig selv. Skulle I på et tidspunkt få lyst til at lytte tilbage til de fleste af de sange, I har lavet til alle jeres følgere og danske kunstnere og til hinanden, så har jeg en lille gave til jer her, som tusind tak for, at I skaber og spreder glæde og lys i verden. De største hilsner og kram fra Kasper. Kæmpe sand Anders og Mathilde-fan. Hvad mener han? Er det, fordi der er mere nede i konvolutten? Der er et USB-stik. Du har ikke USB-stik. Jeg har ikke USB-stik. Har jeg USB-stik? Jeg har heller ikke USB-stik. Det her, det er et helt almindeligt gammelt USB-stik. Shit. Hvad gør vi så? Jeg putter stikket ind i et hul, der passer til. Så vender jeg tilbage, Kasper. Undskyld.
Okay, jamen, tak for det. Stay tuned, Kasper. Jeg skal lige se, hvad der er på det her uspistik. Okay. Inden jeg, så det her, det var bare lige teaseren, og så lige pludselig, før du aner det, så ved vi, hvad der er på Kaspers uspistik. Fedt. Dejligt. Tak jamen, for brødet, Kasper. Det vi går videre til Instagram. Ja, og der er en anden Kasper, som skriver: jeg har lige opdaget jeres podcast. Har dog hørt jer on and off i morgenradioen, og åh, det er virkelig sjovt. Har ikke hørt andet de sidste to dage, mens jeg kørte landet rundt i lastbilen. Pas på dig selv, Kasper. Fantastisk. Ja. Det er så genialt, at I ikke klipper noget ud. Det giver de fedeste situationer. Mm. Og det gør vi jo ikke. Nej, så det gør vi jo ikke. Det er vi jo meget glade for, faktisk. Det er i hvert fald ikke noget med dovenskab at gøre. Klart. Slet ikke. Så er der selvfølgelig en masse, som har henvendt sig omkring den der skide trailer, sådan, vi holder øje med dig, Mathilde. Ja, men det synes jeg, vi har vendt i starten af podcasten. Ja. Så er der Tobias, som skriver noget i forhold til Capri-Sonnen, fordi i sidste afsnit, der fortalte vi jo, at vi var rigtig trætte af papsugerør, henholdsvis i kakaoen, det kom vi så ikke så langt med, men også i Capri-Sonnen. Ja. Han skriver: fortæl lige Anders, at man skal trykke ned på midten af Capri-Sonnen, så kan du sætte sugerøret i direkte lodret, så spiller det. Jeg synes bare, når jeg gør det, så sprøjter den. Jeg tror ikke, du skal trykke så hårdt. Ikke så hårdt, Anders. Du skal ikke trykke så hårdt. Nå, okay. Ja. Så det er et fif, eller hvad? Ja, det er et fif. Okay. Nå, så er der en, der hedder Mads. Han hedder faktisk Mads Live. Han skriver: dejlig podcast. Jeg ønsker en lille opfølgning på jeres post om nat. Altså, hvornår det er en ny dag. Nå. For os, der møder for eksempel søndag klokken 9 og har fri mandag klokken 6. Når vi så siger i dag, og klokken er 2, så mener vi altså søndag. Okay. Det er først en ny dag mandag, når vi har sovet og er vågnet op igen. Det er også sådan, jeg har det. Det er jo præcis sådan, du har det, det selv også, ikke? Ja. Og det har jeg svært ved. Fordi når jeg spiller Sims... Ja, som man jo gør stadigvæk her i 2024. Og det er Sims 2. Ja, okay. Altså, det er helt åndssvagt. Det er helt åndssvagt. Hvorfor fanden spiller jeg så ikke i det mindste Sims 4, som er det nyeste? Jamen, de behøver slet ikke lave opdateringer. Sims 2 er fint. Hvorfor fanden skulle vi have en 3 og en 4? Så åndssvagt. Nå, der er det jo altså en ny dag, lige så snart klokken har passeret 12. Det ved jeg godt, der er det også ude i det virkelige liv. det er bare forvirrende, hvis vi ikke kan blive enige om, at det er mandag allerede klokken 11.12. Mennesker skal lige have lov til at lukke øjnene og sove, før de er klar til at tage en ny dag ind. Hvad så, hvis du har fri klokken, altså lad os sige 8 om morgenen, fordi du har lavet natarbejde fra 8 til 8, har du så været på arbejde hele søndag, og så sover du så, altså, når du så kommer hjem, okay, nu har du den. Så kommer du hjem klokken 8:30 til din kæreste, og så siger hun så, kan du have en rigtig, rigtig dejlig mandag, skal du så sådan, ho, ho! Det er stadigvæk søndag. Det er søndag! Det kan man ikke, kan du godt høre det? Ja, det kan jeg godt, men altså... Hvornår går vi afgjort fra... at det så bliver søndag eller mandag. Skal vi så sige klokken 6 eller hvad? Ja. Det var jo det, du var inde det på. Det var jeg inde på. 6 om morgenen. Klokken 6 om morgenen? Ja. Her i den her podcast, så er det sådan, det er i hvert fald. Er det vores nye leveregel? Ja. Dagene skifter først klokken 6. Om morgenen. Om morgenen. Yes. Datoen må godt skifte tidligere. Ja, ja, det er, fordi det gør den ret automatisk. Men ja, det er rigtigt. Okay. Den må godt skifte. Ja, ja. Det siger vi. Det er aftale. Er det en leveregel? Ja. Det er godt. Der er en, der sendte os en artikel. Bil og trailer efterladt på genbrugsplads. Det er på Humlemarken i Hobro, hvor en medarbejder blev meget overrasket efter at møde ind til en efterladt bil med trailer. Okay. Ja. Ifølge politikommissær Lars Rosenvinge fra Himmerlands Politi, så fortalte ejeren, da de ringede til ham, at han ved uheld var blevet låst inden. Nej. På genbrugspladsen, mens han var ved at aflevere affald. Han valgte derefter at klatre over hegnet og gå hjem. Også meget, og altså, vente til klokken blev 6 om morgenen, og altså, han ligesom kunne starte på en ny dag. Det er sgu egentlig imponerende. Børge og Helle, de ikke har set, at han hvad var... Hvad siger du? Det hedder to af dem, der arbejder op på genbrugsstationen i Hobro. Det er sgu sjovt, at de ikke har set, at... Ja. Hvad hedder han? Ham der? Ejeren af bilen. Det siger... Der, det melder historien. Det er sgu sjovt, det er, fordi at jeg har også engang prøvet at være der lige i 5 minutter i lukketid. Men der sagde de, at jeg skulle skynde mig. Der stod Helle og Børge og holdt øje med, at jeg kørte ud, før de låste. Aha, okay. Ja, de hedder, de er deres rigtige navne. Det er ja, ikke, ja, Anders, nej, men det er sgu da ikke det, jeg ryster på hovedet over. Jeg ryster på hovedet over, du kender deres navne. Ja, ja, det gør vi. Men det var en artikel fra min by Aalborg, hvor der var en lytter, der skrev, er det her Anders? Ja, det kunne det godt have været. For jeg plejer at komme lige 5 i lukketid. Ja, lige præcis. Sidst, men ikke mindst, så efterspurgte jeg nogle underlige hobbyer i sidste afsnit. Kan du huske det? Ja. Anders her, han vil selv mene, at han har en hobby, som ikke er så kendt.
wire rap. Wire rap? Hvad wire er det? Rap. Ja, det er jo dels et ord, som Anders Wortmann, han har utrolig svært ved at sige. Ja, wire rap. Wire rap. Men det er simpelthen, hvor man laver sådan en masse figurer med wires, altså med ståltråd i kover. Det lyder godt nok til at være noget, du får hudafskrabninger på fingrene af. Ja. Er det... Du sidder der og sådan, altså ja, bare sådan en almindelig ståltråd, det kan jeg da sidde og få helt ondt i fingrene over. Ja, lige præcis, eller den der, man skal åbne rugbrød med jo. Ja. Ja, men tak for det, og så er der en til, der har skrevet, at hun går til rollespil. Og det er selvfølgelig også en lille smule specielt. Resten af posten vil jeg gemme til mandagsafsnittet. Ja, fordi ja. Der er kommet sindssygt meget, og tusind tak for det, det er vi så mega glade for. Så må vi lige have styr på den der USB-pind til det næste afsnit, ja, så vi kan høre sorry, dig. Sorry, jeg vidste ikke, der var et USB-stik deri, så havde jeg lige ventet. Men som lastbilchaufføren skrev, vi klipper ikke noget ud, så nej. Vi beholder jo ting. Ja. Og så kan det godt være, at når vi så tager den med igen, Kasper, vi lige læser brevet op endnu en gang sammen med USB-pinden. Det tænker jeg klart, vi gør, men i hvert fald tusind tak til alle, som sender os post, enten fysisk eller på internettet. Det er vi utrolig glade for. Ja, og ellers så siger vi jo sådan set farvel i et øjeblik, og så kan man jo hoppe videre over i bilaget, hvis man har lyst til det. Ja, det kan man gøre. Du kan også springe det over, hvis du ikke er så meget til husrenoverings-news. Men hvis du kunne tænke dig at komme i kontakt med os på en mail, så er det anders og matilde@andersogmatilde.dk. Og hvis du kunne tænke dig at komme i kontakt med os på Instagram, så er det bare Anders og Mathildes Verden. Ja. Og nu skal vi så rigtigt til at sige farvel. Det har vi lige glemt. For vi skal lige have en skillert, og så skal vi lige have vores farvel-ting på. Hvad er det, du har glemt, siger du? Jeg har da glemt, at vi skal have vores farvel-ting på. Havde du glemt det? Det havde jeg ikke glemt. Nå, havde du ikke glemt det? Det var bare, at du allerede begyndte at sige mailen. Nå, er det noget, vi først plejer at gøre i farvel? Ja, det er det. Vi har haft efterårsferie. Ja. Giv mig skillert. Anders og Mathildes verden. Farvel, farvel. Nu skal jeg hjem til jer selv. Vi vil ikke synge og danse mere. Og en klem, og så kører I hjem. 1, 2, 3, så er I væk. Udover at du sidder og trummer ud i luften, fordi du har gået til trummer, eller ja, fordi du har haft et trummesæt, da du var lille, så danser du også som en dino. Som en dino? Ja, du danser som en Tyrannosaurus Rex, uden alt for lange arme. Så du sidder sådan med din arme i 90 graders vinkler, meget løse håndled, og så sidder du sådan og danser fra side til side med din dino-arme, og det ser virkelig dumt ud. Jeg har simpelthen mistet min dansetrin, efter jeg er blevet ældre. Ja, de uddøde, ligesom dinosaurerne. Da jeg var 17 og 18 og frisk fyr på Buddy Holly, altså jeg kunne jo shuffle, jeg kunne det hele. Jeg kiggede på dem, der var over 30 og tænkte, hvad laver de gamle røvhuller her? De kan jo ikke danse mere. Nu er jeg jo selv over 30, og når jeg står på dansegulvet, så kan jeg også godt mærke, hvad laver jeg her? Altså, når man kommer dertil i sit liv, hvor det er armene, der bevæger sig langt mere end benene på dansegulvet, så skal man lade være med at danse. Altså... Ja, lige præcis. Jive, eller fanden hedder der, hvor de står og svinger den frem og tilbage. Og så begynder man, det har jeg også lagt mærke til, at jeg begynder, i stedet for at klappe, så begynder jeg at knipse mere. Jamen, man klapper jo. Jeg er for doven til at klappe. Nu er jeg gået i gang med at knipse, fordi så slipper jeg for at skal bruge min ene hånd og den anden hånd til at slå dem sammen i midten. Det er sgu nemmere bare lige at knipse lidt, når jeg står. Det er godt det her, hvor man står der med sine fingre. Vi er åbenbart ved at blive gamle. Hvilket resulterer i, at man køber huse og renoverer dem, og det handler bilaget om, som i virkeligheden er på en måde næste afsnit. Men ellers så nej, det er ikke næste afsnit. Det er et bilag. Ja, undskyld. Det er et ekstra afsnit. Det så er ikke det næste. Det er hovedopgaven, så kommer bilaget, så kommer der en ny hovedopgave på mandag. Jeg er med på situationen, Anders. Jeg forstår det 100%. Tusind tak, fordi du har lyttet med her i hovedopgaven, og fortsæt til bilaget, hvis du har lyst. Spring det over, hvis du ikke har lyst til at lytte til det. Og så kommer næste hovedopgave altså på mandag. Ja, det gør det nemlig. Jamen, tak fordi du lyttede med. Husk at skrive til os på Instagram eller via vores mail. Det er vi sindssygt glade for, når du gør. Ja, helt vildt. Love you, bye! Hej, hej! Anders og Mathilde siger tak for jer. Den podcast er slut, tak fordi at du var her. Nu skal vi videre på vores verden. Vi lyttes ved i Anders og Mathildes verden. Når Anders skal til København og møde Anders Birkow, har jeg en idé, som jeg tænker kunne blive skidesjov. Som Top Gun og Benja Hav er de nye Nick og Jay, så kunne Anders og jeg være de nye Linje Train. Det er ikke en, jeg måske, det er det ikke. Jeg elsker det.